some dreams live on in time forever. Those dreams you want with all your heart. Ind i banen arbejder de fortsat godt favorit Nelve. Læge og Forza har et stykke arbejde, så gør os også. Der har vi nummer 13, Maj Nelve. Du er i banen 7 Indica. Også nummer 10, de 5 stjerner arbejder. Samme nummer, hvad er det, vi kommer her over? Det er en kamp, der kommer med i spil. Nu er det 8. Det er en kamp, der kommer med i spil. Det er en kamp, der kommer med i spil. Det er en kamp, der kommer med i spil. Just for one moment touch the sky. From that one moment in my life, I'm gonna be stronger. Know that I've tried my very best, put my spirit to the test. If I could reach someday. Jeg ved ikke, om du kan huske, men jeg kender dig faktisk fra, at du var helt lille, og du kommer over sammen med din far. Ja. Og nu skal vi så altså mødes her i vintercirklen. Hvor lang tid har du holdt på med at træne hjemme? Jeg købte jo min første værk i Atlanta, da jeg var 15. Men det var meget, meget småt, jeg gjorde det i. Og så her for en 10 år siden gik vi lidt mere i gang, og det begyndte jeg at få lidt bedre også. Lidt bedre. Jeg synes faktisk, det er gået rigtig fornemt her. Jeg vil sige, det her er jo en solstrålig historie her. Jeg kan også se, du har lige helt med tårerne, og det er der vel ondt. Vi vil være stort til det. Just for one.